Stenskred fra det. Jeg tror på en chip. Jeg optager det lidt. Jeg kan se det. Sidder med min sovepose. Nej, det var det ikke. Det var bare sovepose. Øj, Der kommer kraftedeme med igen. Ja, man kan se den på min video nu. Det løber altid til samme vej, ja. Vi skal være stille. Det er det, han har lavet en lille motorvej. Nej, hvad er den her? Jeg kan hoppe op, så fælde mine ben. Der. Og god med dig. God med dig. Den der nede under. Den der. Nej, der. Det går. Det er under sengen, mand. Så du min drenge. Så det kom op der. Ja, jeg så godt, du om det. Den gled. Så vi lige stille. Altså, den gled, Lasse. Nej. Det går i lidt seng. Nej, jeg kan godt vide, at så var jeg ihjel. Jeg må det ikke. Jeg prøver